Er I klar? Har I stafetten med? Den er med. Godt. Jamen, så vil jeg godt have lov til at sige, lad os få ud. Emma, hun er klar med stafet over. Sådan skal det bare være. Så har jeg stafet i gang. Og det ser også meget, meget fint ud. Stille og roligt. Det ser ud til at være noget problem for den her måde, at det kommer fint af og fremme. Hvorfor skal jeg lige have vejen for den her? Sådan, den fine vinger. God ydning, det kan vi godt lige se. Så kommer der også spring nummer 6. Og så er den på vej mod skift. Her er spring nummer 7 og anrydder. Hold klar hernede i slusen. Det er jo sådan, at der er på den her til dig. Ej, så kommer det så et ærgerligt nedslag fra Hals. Det var meget stridklubskidt med det. Det har man hernede videre. Hvor han skal lige på evren, selvfølgelig, ja. Sådan, så er han afsted. Men. Den er ikke over endnu, så han bruger rundt, hvis han kan sagtens nå så til mange ting endnu. Det her, han er godt nok lille, men han klarer det fint alligevel. Nej, ja, ikke så bare det her, men mine damer her, han er en hurtig lille springpony, når han tager ham. Så kommer han rundt her til femmeren. Hvis det kan gå langt. Sådan. Ja. Man kan se, at han vil gerne løbe. Men Simone holder ham lidt tilbage. Det er nok også godt nok, han skal holde længe nu. Sådan. Så hun har klart til skift igen. Kommer over og åbner ham her. Sådan. Så er vi klar til at rydde på sidste rydder. Og skiftet kom der. Og så er hun afsted. Så er det lige med at huske den rigtige bane, ja. Kom. Skal hun lige tåre mere. Så skal hun lige få at have en vending. Kommer op sådan. Det er så så hun kan godt få en halvvaks. Ja. Det tegner godt lige den her. Sådan, så hun bruger med mål, så kommer vi på syvende nu. Og på sidste spring, så vi har tunge i munden. Oh, so I have.